Læg den nu bare på. Nu er det for sent. Kom så. Nu brænder du fingeren. Er det sikkert? Kom så. En mand for helvede. Op. Au. Alle. Så efter det der bare alle. Den kan ikke lette dig, hva'? Den kan ikke lette nu, eller hvad? Prøv som to. Nej, bare roligt, bare. Kom bare, du. Kom bare du. Prøv at slippe det. Nu kan du komme svømme plastik. Han kan ikke holde sig på. Hen over bilen. Men så engang smelle på plastik. Det ser blære ud, eller? Ja, det kan godt ske, men hvis der ikke er under det der, får det ned over øret. Ja, der står en bil, den var den henover nu. Nej, det kommer ikke ind. Vi har styr på den her. Man skal bare lige ud i... Oh no. Den går nedad. Kommer en bil. Det der store festfyrværkeri, hvor blev det af, Lars? Det blev fyret af herhen. Lige herhen. Var det det? Se, den kommer med smeltende plastik ned over folk. Det er da godt, den tog den vej henover, og den ikke tog henover